kontraster mødes. Hvordan væves et kulturelt møde i en tekstil struktur? Dette er et huskunstnært projekt, som jeg har lavet i samarbejde med værkstederne og biblioteket Rentemestervej. Projektet har hele vejen gennem processen haft kontraster mødes som tema. Eleverne har hentet inspiration i biblioteket på Rentemestervej, både som fysisk bygning, men også som det mødested det er. Bibliotek, kulturhus, borgerservice og med de mange events, som foregår i huset. Projektets workshops har foregået på værkstederne samt i den store sal. Gul og rød. Det er grundfarverne. Mit navn er Sofia Hogstad Møller, og for mig er vævet tekstilstruktur i farver en ideel måde at visualisere et kulturelt møde. Dette projekt tager udgangspunkt i min måde at arbejde som tekstilkunstner og væver. Ideen med forløbet som huskunstner er at bringe unge ind i min arbejdsproces. Samtidig får de en indgang til vores håndværkstraditioner, vævning og indfarvning. På et 7 meter langt hvidt lærred har eleverne undersøgt farveblandinger direkte på stoffet. Det var vigtigt at arbejde på det endelige materiale, så at processen bliver synlig og håndgribelig i forhold til det færdige værk. Med henblik på både miljø og vores tekstile traditioner har jeg valgt at bringe genbrugstekstiler med i projektet. Disse tekstiler har vi strimlet op, ligesom man gjorde dengang man brugte utjent tøj til kludetæpper. For at få en forståelse for vævning og den fysiske proces, har eleverne introduceret til simple væveteknikker. De har arbejdet i et mindre format til at starte med. Også her har jeg inddraget genbrugspap at væve på. Farve- og teksturinspiration er hentet fra de tidligere moodboards, og farveblandingerne foregår nu med garn i stedet for med flydende farver. Hvad er egentlig vævning? Det er tråde, der går over, og tråde, der går under, til en sammensat struktur. Til det endelige værk har jeg ønsket at bringe kroppen i spil, således at eleverne har været selve væven. Men vi skal selvfølgelig væve over denne her. Ligesom en stor menneskevæv. Det 7 meter lange tekstil, som tidligere blev farvet på, er blevet strimlet op i baner, og disse baner agerer nu som tråde i en opsat væv. Eleverne har i samspil løftet og sænket tekstilstrimlerne og samtidig vævet ind med løse strimler. Det har været et stort koordineringsarbejde, hvor samarbejde har været den vigtigste faktor for at nå det færdige resultat. Et resultat, som kun kan skabes i fællesskab, og hvor kulturelle møde er blevet synlige farver og teksturflader. Sådan bliver en tekstilstruktur til et kulturelt møde.